Goddag og velkommen til en tutorial, hvordan man laver en Minecraft server. Først så går du ind på Hamachi, eller mit link 1, nede i description, og så vælger du den her unmanaged, eller fuck man nu udtaler det. Og så markerer du den hernede, og så kan download. Der har jeg så gjort, det kan man se her. Så kører du egentlig bare den. Jeg vil lige prøve at vise det. Nu kommer det her. Og så kommer den der. Vælger du dansk, hvis du er dansk. Så er bare næste. Ja, okay. Jeg har så installeret det. Så jeg behøver ikke installere det igen. Så når du har installeret det, får du den her. Så får du så at vide, at du skal lige tænde den først. Altså, sådan her. Og så skal du vælge dit brugernavn. Og så får du lige IP heroppe. Og så er den i gang med at starte det op. Kan man så se mine 2 server her. Så hvis jeg så vil vælge at starte et nyt, så jeg oprette et nyt. Jeg skal så Mester Kasper. Lidt. Adgangskode. Bare 0. Opret. Og så har jeg en ny server her. Så okay, slet netværk. Den skal hedde noget metal, det vil jeg hellere have. Så bruger jeg bare den der. Den har jeg lavet. Altså 5, 20, 233, 164. Så har vi Minecraft Tag her, som jeg også har downloadet. Og så så går du ind på linket, altså det der add.f.ny. Så tror du skip add. Så begynder den at downloade Minecraft SP. Så når den er klar, så tror du kør. Så kommer den her. Og så så sidste link, der downloader du. Der kommer du ind på minecraft.net. /download. Så downloader du Minecraft server.exe. Så kommer den her ned. Så får jeg lige den der sådan der. Så tager jeg lige hvor ligger den her? Vi laver lige en ny. Minecraft server. Jeg behøver ikke hedde nummer 2, det er bare fordi jeg har en server. Så har du den her. Så trækker du Minecraft server over. Så ligger den i mappen. Og så kører du den. Så kør. Så laver den lige det hele. Det kommer så lige til at tage lidt tid. Som du kan se i baggrunden her, så laver den lige alle tingene. Rigtig. Sådan færdig. Så lukker jeg så for serveren igen, fordi jeg slet ikke konfigureret den endnu. Jeg skal lige bruge lidt tid på at lukke. Ja, den lader vi lige stå. Så åbner vi mappen her. Så skal du så også have noget, der hedder Notepad++. Der tror jeg så her. Så kommer du ind på alt det her. Så hvis du har hacket, så skal du lige slå online mode. Det skal du trykke. False. Og game mode 0, det er survival. 1, det er kreativ. Og jeg tror nok 2, det er hardcore. Så 1, den tager vi, fordi jeg gerne vil have kreativ. Og så tager vi Mr. Kasper server.
Og så, yeah. Så er vi egentlig næsten klar. Vi skal bare lige have server-IP. Den hedder så det, du har navngivet. Eller det, du hedder på Mahamachi. Jeg hedder så 25 233 164. Og så der skal du bare donut. Nej. Donut. Så er det egentlig næsten klart egentlig at sige. Den der, det er, hvis du nu for eksempel har en verden, nej, glem det. Så har jeg en world og en server her, jeg har konfigureret til at starte med. Så åbner jeg lige den, så kan man se her, hvad jeg har af ting. Så det er så den server, jeg havde før. Men så kommer vi så til den nye her. Og den kan man så ikke bare lukke, der skal man lige huske at trykke gem her. Så lukker man igen. Og så kan vi finde Minecraft server. Der. Og så starter man Minecraft server her. Go. Starter den. Sådan færdig. Så tager vi Minecraft her. Hacket. Og husk, det skal være 1,3,1. Så er man multiplayer. Det er så ikke den der. Fordi den er ikke opdateret. Så Minecraft server, det er fint. 5,20,32,164. Færdig. Og så tager vi den nederste. Logger ind. Og bang. Så har du din helt egen Minecraft server. Jeg ser, der lagde et tempel. Sejt. Så pyramide. Sådan. Smadrer den blå blok. Så er du klar. Jeg var med at ramme pressure plates til hele lortet eksploderende. Sejt. For kigger der i kisten. Wow. Prøv at se. Wow. Det var en krav og noget TNT. Okay, det er fail. Men det er sådan, du laver en server. Så vil du selv konfigurere den. Alt muligt. Så have a nice day!